I femmeren. Den tager kanonbilleder, men det har du garanteret opdaget også. Jeg har en af hver, og jeg synes Galaxy tager bedst billeder, og Jans søn, han er sådan en Mac. Nå, det er Mac, det er fra. Og jeg har også en, men jeg synes, at Galaxy tager bedre billeder. Jamen, jeg er helt enig. Der står de og får en hel historie omkring, hvad de er lavet af. Jeg kan jo ikke Hvad? få... Det er en eller anden klovn. Det er ikke meget, hvad det er. Simpelthen, jeg kan sgu ikke finde ud af, nu Jeg siger har den. jo prøvet det i 2 år. Kæft, jeg bliver så klog i dag. Many guests tonight? I didn't count, but the train is full. Okay. I didn't count, but the train is full. Jeg spurgte, om det er mange gæster. Ja, selvfølgelig. Det var mere for at komme i kontakt. Ja, jeg tænker også. Jeg ville bare vide, hvad det var for en kage. Det er intentioner, jeg havde. Det er en trekantet kage med sne på toppen. Ej, hvor er det originalt.